Hvad, hvis man siger, går galt i dag, men hvad, ja, hvorfor får I ikke tre point med? Ja, hvorfor gør vi ikke det? Fordi vi ikke formår at, hvad kan man sige, bevare momentum, når vi er foran to gange. Jeg er med på, at man kan godt snakke om banen og mulighed for at spille og ikke spille, og lægge sit spil lidt om til lidt mere direkte, og det er selvfølgelig ikke noget, vi har sort bælte i, men det var en nødvendighed i dag. Det fik vi selvfølgelig en masse dødbold ud af, som vi også var farlige på, og skal vel have et mål mere, som jeg ser det og hører i Øresnag, men det er en varig diskussion, så vi ikke skal starte op igen, så bliver vi ikke færdige. Kigger du på alle statsene, jamen, så skal vi også vinde sådan en kamp her 9 ud af 10, men fakta er, at vi står med et point, og det kan vi selvfølgelig ikke være tilfreds med, når vi får en to gange. Vi er skuffet over det, at vi netop er foran to gange og ikke kan holde. Ja, selvfølgelig er det specielt mål nummer to, vi giver dem. Altså, det virker som om, at nå, puha, det var det mål, vi skulle have. Nu kører vi den hjem, ikke? Altså, vi står jo nærmest og småblunder og lader en mand drible hele vejen igennem og lægge den stille og roligt tilbage. Det er jo ikke, det er ikke acceptabelt. Det kan vi selvfølgelig ikke, det kan vi, undskyld mig, ikke være bekendt. Altså, vi vidste godt, at en mandag aften i Lyngby bliver en bøvlet opgave, og den synes jeg faktisk, jeg kan ikke sætte en finger på energi og så videre, og så videre. Men det er klart, når vi giver dem to halve chancer, også stor cadeau til Lyngby, de sparker de to chancer ind. Jeg husker ikke, jeg tror, de har et skud på overlæggeren lidt langt udefra i første halvleg, men ellers er det tæt på det. Så kigger vi på stats, så skal vi jo vinde sådan en kamp 9 ud af 10, men det gør vi ikke i dag, at det er vel kun det, jeg kan ærge mig over. Men det er også nok. Har I problemer med at score i åbent spil, Jens? Nej, men nu har vi fået ros, synes jeg berettigt, i de første mange kampe over at spille en rigtig flot gang fodbold, og masser af offensive scores, producerer chancer og score mål. Jeg ved ikke, om du kunne se nogle af vores spillere inde på banen. Der var noget i løbet af første halvleg, hvor man tænkte, det er simpelthen ikke rigtigt der. Det kan ikke være en fodboldbane. Og så prøver de jo, og helt acceptabelt for mit vedkommende, at sige, okay, så må vi lægge det på et andet niveau og spille lidt mere direkte ned bagved dem. Og det skabte vi også chancer og dødbolde på og formåede at presse dem. Men det er jo ikke den måde, vi gerne vil spille på. Men altså, når det er de her baner, vi kan levere i Danmark, så er det sådan, vi nogle gange må spille. Selvom vi jo gerne vil spille en sprudlende gang fodbold, det kunne vi desværre ikke i dag. Men I har vel chancerne? Altså, jeg tænker mere, altså, I får faktisk sparket med en bundo. Ja, ja. Nå, det er det, jeg siger. Ja. Faktaerne siger jo, at vi skal vinde minimum 9 ud af 10, og jeg tror, expected goal, vi har 2,8 eller andet, og de har 0,78 stykker. Altså, vi skal jo minimum vinde sådan kamp 3-0 på chancer. Det gør vi ikke. Og der er vi sådan lige lidt, er den fornemt? Skal vi lige gøre den lidt større? Eller det er bare kynisk spark den bold i mål, og så skal vi juble, og så går vi videre til S-situation. Vi sparkede ind i mål, men vi glemte lige at være kyniske sekundet efter, og lige pludselig stod den 2-2, og så blev det igen lidt op ad bak. Og det var ærgerligt. Hvad sagde du derinde efter til holdet? Nå, jeg sagde til dem, at jeg faktisk havde været lidt efter dem, inden vi tog hertil, for jeg vidste godt, at det her det kunne godt lugte af en svær kamp mandag aften i Lyngby. Hvordan vi lige håndterer det. Og jeg sagde, at de skulle være der med energi og power og de ting, for jeg vidste, det blev svært. Problemet er, at jeg kan ikke sætte en finger på de ting. Problemet er, at vi ikke får sparket chancerne ind, og vi giver dem de her to halve chancer, som de så med et flot skud udefra og så videre scorer. Det er sådan nogle gange, der sker, så jeg kan ikke rigtig bebrejde dem ret meget andet end vi ikke er lidt mere kynisk i specielt de afgørende situationer, både offensivt og defensivt. Kan du sætte et par ord på de to lejesvende? Lukas kommer ind og scorer sit første mål. Bundo har en del store chancer. Hvad siger du til deres indsats? Nå, men det er jo, jeg læste også lige inden kampen, at det var Lukas' første mål i Superligaen. Det er jo fedt for ham. Jeg kunne se, at han var glad over det. Han havde vel håbet på, at det var det afgørende mål, så vi kunne få de tre point. Desværre var det ikke det. Jeg synes bestemt ikke, det er Bundos bedste kamp, men den tager jeg med ham selv. Et, han skulle score nogle mål. Jeg synes ikke, han er nok med i spillet i forhold til kvaliteter, han har. Men det er min vurdering. Det kan være, I har en. Hvad er det med hans attitude? Det ved jeg ikke, om jeg skal kommentere på. Jeg siger, det er for mig ikke hans bedste kamp, han har spillet. Yes, det der med en svær kamp i Lyngby, er det ikke måske en smule for klichéfyldt? Fordi hvis man kigger, hvor de ligger og hvad de har præsteret indtil nu, så må det vel ikke blive en svær kamp i Lyngby? Ej, jeg så, de vandt over OB. AGF vinder heldigt over dem. Så sad jeg også på herude, da de spillede mod Brøndby. Der synes jeg, de var bedst i første 25 minutter, indtil de laver en fejl. Og så kommer Brøndby foran. Der skal jeg så sige, så er Brøndby kyniske derefter og vinder sikkert 4-0. Vi vidste godt, det her bliver en svær gang. Jeg synes, Lyngby har et fint hold. De spiller noget god gang fodbold. De kæmper røven ud i bukserne. Så derfor vidste jeg, at der er ikke nogen nemme kampe. Altså, det er jo ikke så, man kan sige, når den her er allerede hakket af på forhånd, den her kamp. Vi ved, at der kun er svære kampe. Og det er jo det eneste, jeg kan ærge mig over i dag, at når vi spiller os til det, vi gør i dag, og vi ikke får de tre point, så kan du kalde det kliché eller ej, men det er bare fakta. Men de spiller måske en god gang fodbold, men det er sjældent, de får point, trods alt. Ja, nu er jeg ikke Lyngby-træner, det skal jeg ikke sige noget om. Jeg kan kun forholde os til os selv, og jeg synes, vi skal vinde sådan en kamp her. Det gør vi ikke i dag, det er, som jeg siger.
Det er jeg både pisse ærgerlig over, og faktisk også lidt træt af. Hvor bekymrende er det? 8 kampe, 20 ud af 24. Vi vidste jo godt, det her, det er jo ikke, vi kommer ikke til at hente alle de andre hold på 4 kampe. Det her kommer til at tage ind, til vi står her en gang i maj. Hvis vi overhovedet skal nå noget, så bliver det over en lang, sej kamp, at vi skal hente noget. Det er klart, vi har mistet 2 point. Ja, betyder det noget i den lange, seje kamp, at de ryger her? For der er jo andre kampe, hvor at det er mere okay, eller hvad man siger, at tabe kampene. Hvad tænker du om det? Ja, jeg ved sgu ikke, om det er okay at tabe nogen kampe. Vi har ambitionen om at vinde hver eneste, men vi ved godt, at vi kommer til at sætte point over styr. Altså, vi har fået en fantastisk start, og det har vi også fået ros for. Nu smider vi 2 i dag, og det er vi trætte af. Og derfor giver os jo selvfølgelig et setback, men igen... I har også spurgt mig, da vi har vundet, og der har hele tiden sagt, at vi skal holde fokus på den lange bane, og ikke på, hvad der sker på de andre. Det holder jeg også fast i, selvom vi kun får 1 point i dag. Altså, det gør jo ikke, det ændrer jo ikke vores situation i forhold til, at vi stadigvæk skal på jagt, og det vil vi sgu rigtig længe. Men det er svært mentalt det der med, at der hele tiden er nogen, der jo ligger derop, og, ja, det og du der. Kan kun hakke lidt af. Ja. Du ikke rigtig, Nå, men det gør det jo heller ikke pisse nemt at spille hver mandag, når alle de andre har vundet. Ikke? Man kan næsten kun skuffe. Fordi man er hele tiden noget, man skal... Altså, men det er jo alle de her psykologiske, som man som træner skal prøve ligesom at lad os nu parkere den, holde fokus på os selv. Men jeg vil jo underkæmpe, de sidder også og ser alle kampene af år, så skulle de ikke lige, og det var da også ærgerligt, og nu står vi kan kun skuffe. Ja, og det gjorde vi så lidt i dag i hvert fald. Du har i Brøndby, AGF og Midtjylland i før grundspillet. Og Vejle. Og Vejle, ja. Der, Randers. Der er, præcis. Ja. Men i hvert fald de tre, som I jagter. Hvor står I inden den kamp, eller inden de kampe? Det ved jeg ikke, om vi står anderledes, end vi gjorde i den her kamp, hvor alle begynder at snakke om, at nu kommer FCK bullerne og så videre. Jeg synes jo igen, at vi spiller fornuftigt. Jeg synes, vi står okay. Det er klart, at alle glæder sig til, at vi bliver målt og vejet mod dem, som I synes på papiret er stærkere. Det kan da også godt være, at vi selv gør det. Det bliver jo de her såkaldte 6-pointskampe, hvor vi kan tage nogle kvanteskridt eller blive sat længere bagud. Så vi har stadigvæk noget at skal catch up på, og det glæder vi os til. Det bliver nogle fede kampe. Er der et succes til for de næste 5 kampe? Det er ikke sådan, jeg kan sige, der er et pointantal, udover at vi går ind til hver eneste kamp, ligesom vi også har gjort i aften, at vi skal vinde den. Bror, det sagde jeg også, inden vi startede for, at vi er langt bagud på point, og det er 5 hold foran os, og der er nogen, der har rigtig mange point, så vi kan jo ikke tåle ret mange svipser, så vi skal have rigtig mange point i næste par kamp. Det skal vi, og det skal vi resten af kampene faktisk, hvis vi skal nå noget. Tak.